Oro's challenges await. Complete challenges to earn the favor of King Oro. Succeed, and you'll get the Greed Wrap, the Golden Scepter Pickaxe, and 400,000 XP all for free. Okay. Man kan simpelthen gratis ting, og noget, der hørte til her. Jeg tror faktisk først, at noget, der ville komme sammen med ham her. Så jeg overvejede at købe ham, for det er sådan noget challenges med. Nu er det bare et, sådan et grimt skin til 2.000. Og jeg får pickaxen og rappet gratis. Så nej, det den der sparer jeg lige mine penge. Hvad er det for noget? Nej. Vi sparer simpelthen lige de penge der. Hvor ser man dem herinde? Challenge table, går fra. Awaken Oro. Assist teammates med kills, 10 styks. Og man skal spille 10 games med venner. Man skal give 1000 damage til enemies. Og så 40 medaljer. Og 40 medaljer, jeg går ud fra, det er bare de der, man får ved at komme i top 50, 25 eller 10, tror jeg. Og kills med, jeg ved ikke, hvor mange kills man skal have for at få dem der. Men der er også både bronze, guld og sølv. Og det samme med assists og looting. Så hvis man får 4 kister, så får man i bronze, og så 7 eller 12. Sådan, jeg kan ikke huske det helt præcis. Men man får simpelthen... Ja, det kan vi jo ikke meget ikke vælge at se her. Kan man ikke det? Er det pas? Hallo? Jeg vil gerne se, hvad det er, jeg kan få. Nej, det kan man ikke. Man kan se, det her, der er rappet. Og så er der en pickaxe også. Men den kan man så meget ikke se. Måske, jeg har sådan en challenge tab. Det er jo bare den der derinde nu. Det er compete, det er noget andet, det der. Nå. Det kan man åbenbart ikke. Men jeg skal da have fundet et eller andet guld outfit, nu jeg ikke gider at købe ham der, fordi han er dyr og grim. Så jeg kan jo også nok de der ting til ham. Assist teammates med eliminations. Ja. Det er nemt, du skal bare ramme dem en gang. Vi skal bare ramme dem begge to, det er nemt. Og spille med med ven. Det er dig da, du er ven. Og så skal vi i 10 games, og så skal man give 1000 damage. Og man skal have 40 medaljer. Et outfit. Det bliver det her. Det er lige mig. Jeg glæder mig til at se det. Jamen det er ikke, det er bare for at jeg skulle have noget, der er guld. Så det var det her. Det er mig, der har skabt, eller lavet det til et Fortnite monster, for det var mig, der tvang det til. Det er faktisk rigtigt. Det er det. Ej, du tvang mig ikke, du sagde sådan, det kunne være sjovt at købe Battle Pass i sæson 3, og så gjorde jeg det. Ja. Så har du været stoked lige siden. Ja, det er rigtigt. Det er den her pickaxe, man får. Ham her, han har den. Kan du lade være med at bygge? Ham her, han har den. Han løber væk. Ham her. Jeg har ikke nogen ting på mit map. Jeg har ikke nogen navne. Vi skal derhen. Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Her. Fandt dem. Wow. Jeg går her med. Nå ja. Ja, det er selvfølgelig. Jamen, de er jo one shot begge to. To be honest. Okay. Jamen, jeg fandt en guld af jer. Eller en guldgrøn af jer. Hvad? Nå. No. Det er ham der er en eller anden, der har til 100 skinner, der er bare der holdt døren. Jeg har en harpun, jeg fanger noget til dig. Det ved ikke. Du mister fiskeren, eller hvad? Jamen, jeg er sådan en slags shooter, sugar daddy. En hvad? Jamen, det lød forkert til at starte med. Det lød også lige så forkert anden gang, men... Oj, okay. Yes. En og nok. Den anden er ramt, hvis du lige skal ramme ham også. Han løber ind i grotten. Ja. Hvor er han henne? Han sad deroppe. Ja. Ja, han sad der. Jeg kan nok være på kisten. Så er det der. Se, det er jo... Der får vi lige den første assist der. Og en medalje. Hey. Jeg er faktisk lidt i tvivl nu. Det er fordi... Der ligger en blå af jer, ikke? Ja, jeg har taget den. Ja, okay. Så er jeg faktisk ikke i tvivl mere. Men det er fordi, den her er guld. Ja. Simpelthen skader mindre, og den er grøn. Og den er sejere. Så må du lige give den til den, der har meterskin og så. Forhåbentlig dræber den derinde. Okay, jeg tager den. Jeg kan nok godt forstå aftalen. Ja, jeg tvivler lidt på det. Jeg har spillet en lille smule Fortnite. Ja. Og så har jeg... Social distancing. Ja, selvfølgelig. Social distancing. Ja, men det er det. Jeg er selvisoleret. Ja. Det har jeg været hele mit liv, så... Same. Det er ikke så svært. Nej, der er ikke nogen stor forandring. Jeg forstår bare ikke.
at jeg, min skoledag skal vare fra klokken 8 til klokken 15 eller andet. Ej, altså bare sidde... Nej, det er lidt mærkeligt. Det er længe. Jeg kommer til at sidde og spille alt muligt i stedet for at lave ting. Det gør man sgu da også i skolen alligevel. Nå ja ja, men nu kan jeg ikke få skille ud for at stemme bonus. Ej, nej. Jeg sad altid på bagerste række. Og så så sad jeg og spillede Tetris eller Pokémon eller et eller andet. Ja ja, det var hyggeligt. Mm? Ved det ikke, hvad selvmord gør i agency? Jo. Hvorfor står der kun, at jeg har to medaljer, når jeg har... What? De der medaljer, de tracker ikke ordentligt, fordi jeg har mere end to. Jeg synes, jeg kan have en blød fise, det her. Ja, prøv at sikre bare en pistol. Jeg fik en pistol! Men det var ligesom det, jeg havde sagt til dig. Det er min lille, du kan holde den. Jeg har seks stykker allerede. Nej, han er ikke klog. Han er ikke... Ej, han er så ikke... Okay, han er... Ej, du er heldig. Jeg ramte ham... 2 gange 50 med en pump. Så står der kun her 2. Men jeg har fået 4... Oh my god. Lorte challenges. Vi tager Salty. Gode gamle Salty. Okay. Skål. Tak. Siger man egentlig tak, når man... Nej, det... Nej. Jeg ved det virkelig ikke. Jeg har også gjort det for gangen. Jamen jeg ved ikke, fordi hvis man siger sådan prosit, så siger man jo tak. Jeg ved ikke om, man plejer at sige skål til bøv, så siger man måske bare bøv. Jeg ved ikke. Det er forskelligt, hvad jeg gør. Jeg tænker for meget over tingene, tror jeg. Den har stadig ikke talt nogen medaljer i det game her. Det tror jeg heller ikke min har, men jeg har heller ikke fået nu. Det har jeg. Anal. Dinge. Der er en at løbe. Han vil ikke høre. Jeg er ikke med. Det er skov. Han er skjold. Han er lidt skjold endnu. Nå, men vi skal også have assist. Det er perfekt. Jeg havde ikke lige flere mats. Sådan der. Ja, yeah, se han. Det er derfor, jeg har dig med. The main carry. Atomins. Oh, no. Rich boy kølle. Mhm. Der må jeg lige vise mig som superior looter. Og som jeg fik den med dig, men det er jo virkelig meget. Ja ja. Men det var jo din før. Det er faktisk rigtigt, det er faktisk rigtigt. Og så skulle man lige vise sin editing skills. Dem har jeg ikke nogen af faktisk. Det er meget, meget, meget minimalt. Ja. En af dem skal godt. For helvede. Det var rigtig dårligt af mig, det. Der er jeg ikke død endnu. Gør det. Nej. Det siger vi. Det siger ikke nogen. Han det var faktisk pishammerne dog. Det nej. Det var en helt dårlig idé, det her gør. Det var faktisk nej, men det der sker, det var at det snakker vi ikke om. Okay. Bare skynd dig ready op, så længe du. Ja, ja, nej, det var skuffet. Man kender det sådan, man lige vil stå sådan ordentligt hoved på en, så man skifter over til sin pump. Og så trykker man skyd inden den når sådan, er klar til at skyde. Og så skyder man ikke, og så går man over på en SMG og begynder at spamme med den, uden man har skudt med sin shotgun. Det er ikke lige så tit, det sker for mig faktisk. Nej. Ej, det er nok noget dårligt, så nogen har lavet det. Okay, ikke nogensinde, jeg har lavet mange dumme ting faktisk, men det er i hvert fald på top 100, synes jeg. Top 100 dummeste ting, du gør? Ja, jeg har lavet rigtig mange dumme ting. Jeg er ret sikker på, at jeg lige fik medalje, uden at have fået medalje. Igen. Tror det. Jeg ikke... også have en medalje? Ja, yeah. Det kan godt være, jeg mangler én kiste eller sådan noget. Er den ikke helt god? Nej, det er den nemlig. Ja, jeg har set, hvor jeg er blevet skammet igen. Jeg fik en! Hvad fik du? Jeg fik en... Er det sådan nogle medaljer? Er det medaljer? Jeg fik sådan en, fordi jeg var den første i kampen til at... til at fange en fisk. Og det talte den som. Er det bare de der lækkeste ting, er det ikke? Jo. Nej. Sådan lidt af det. Hvad siger du? Har du en minis? Ja, en. Han er dobbelt headshot om den ene. Jeg fik en medalje. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Det var simpelthen
ikke bygge nogen væg. Og du... Hvad er den? What? Jeg rammer ingenting med den her shotgun i dag. Eller noget. Jeg rammer faktisk bare ingenting. Jeg har 6 ud af 40 medaljer, og det er jeg super glad for. That works. Hvad er du henne? Jeg er ikke mat. Det har jeg. Nej, jeg er ikke mat. Kom så, kanal! Jamen, jeg er blevet skudt fra flere sider der. Jeg kan have noget mat. Jeg tror simpelthen, at det er de skin, der gør det, kan jeg. Tror det? Ja, det er det, der giver super. Jamen, så går jeg ud og skifter skin. Jeg har aldrig fattet, hvad det der St. Patrick's Day går ud på. Nej, det har jeg faktisk heller ikke. Jeg har bare set, det er noget med elfer og firekløver. Trækløver. Leprechauns, ikke de hedder. Det er godt, Pats. Og regnbuer og krukker med guld og en eller anden, der hedder Patrick, sikkert. Jeg ved ikke. Jeg forstår altså ikke, hvorfor du kan lide det sted her. Der er en lama, det er derfor, jeg godt kan lide det sted her. Jeg lander på lama. Det gør jeg også. Wait, den er ny, den lavede der. Der er nogen, der allerede har rebootet. Ja. Den her lille lade her, den der er ny. Den, jeg kan ikke markere. Jeg ramte nogen 60. Knocket en. Han har noget. Han er noget. Oi. Ramte du ham? Nej. For helvede. Okay, jamen så først er jeg også din mate. Har de begge to big pumps? Okay, altså er min 37 der, det er ikke så meget. Godt. Ah, det er lige... Altså, det bliver lidt bedre nu, fordi nu lander der ikke halvdelen af serveren, men... Der lander stadig mange. Der lander mange. Bare glem, hvad jeg sagde. Hey. Og det talte som assist, fordi du første ham. Ah, okay. Smart nok. Det viser faktisk ikke, der var en ting. Det var lige en kant. Ah, ja, det fungerede meget fint. Ja, han er død. Han har ramt 115. Sådan, og der er assist. Sådan. Var det vigtigt? Nå ja, den rammer igennem nu, det har jeg lige glemt, sådan ting. Oh fuck. Ja, okay. Jeg har lige glemt, at man blev ramt. Ja, okay. Sneaky. Mhm. Måske, ja. Prøv at virkelig at... Nej, jeg tror ikke, de ser mig. Jeg tror, jeg er sneaky. Det er at sige, det er skin, men man spotter ikke hinanden. Ja, de er stadig, ikke? Ja, det er jo nok. De lånte sig det. Jeg er så god til at være sneak, så jeg kan lige speed op på den der vane der. Ja, det tænker jeg. Det er en ordentlig. For helvede. Han har 1 HP! Han har 1! Du skal ramme lige først! Det er også uheldigt, Gønne. Jeg havde også en. Har en pump shotgun ikke en multiplier på 2? Hvordan kan så skade 99? Og ikke 98? Eller 100? Er du lidt tilledkørende? Jamen det er... Jamen så overlever man 1 HP. Men det er ligesom alle andre... Det er sådan sådan nogle... Ligesom en film, ikke? Det skal jo ikke bare gå opad. Det skal jo sådan starte helt ned. Og så helten er bare sådan helt ked af det. Og det er ligesom i... Har du set Pokémon, der hvor Ashen ligger, og Pikachu bare ligger, og tror han er død og frosset til sten? Frosset til sten, skide godt. Og så græder han alt, og frosset til sten er rigtig godt sagt. Og det er bare helt vildt sørgeligt og sådan noget. Og så bliver alting bare godt igen. Ja, og ja. Det er det, der sker nu, Køn. Ja, det er det nemlig. Vi vinder det her game. Ja, det gør vi. This is that one. Come on. Take Clemens. Oh nej. No. Come on, Helen.
ikke flere mats til at bygge. Jeg skal måske have unnettet den. Ja, det gør min væg, gør det. Det ved jeg ikke. Ja, det gør. Okay. Det er jo en lille trøst over, at jeg får så meget enis, som jeg gør. Så får jeg alligevel lidt rap her. Så passer det til skinnet. Det gør det. Nu skal jeg have et andet skin på. Hvad er der folk overhovedet? Eller tager alle sammen til... Jeg tror, alle tager til Grotto. Nå. Nå. Ja. Og vi skulle løbe stille. Jeg så en lama i et træ. Oj. Der var et launchpad. Det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg kan ikke skyde hende, der styrer. Jeg er under headshot, der kommer 1 HP. Der er lige fem muligt det, du skulle til at lande på. Det er det, der følte. Jeg har drumgun. Nice. Han er noget, byggen. Jeg tænker, det her, det er et... Det er her, her sidder jeg. Kæft, det er et fundament, vi har lavet her. Jeg får på. Så hvis det ikke er noget til 4, så tror jeg, vi er pænt Gucci med det fundament her. Nok en ud syd. Jeg tror, han døde der. Men så er det sådan, hvem? Ja, så er han helt sniper. Jeg har dinget ham. Okay. Arm ham 50. Åh, oh, shit. Der er langt ned. Åh, oh, fuck. Jeg mørker mig selv. Det er rigtig uheldigt. Hvad skyder du bare på mig? Hvor er jeg ikke? Gør lige sådan der, bare lige inden du bliver skudt. Kedeligt. Ja, lige lidt. Han ramte 60 nede. Skjold. Han ramte 90 skjold. Det grabber, han er low. Ej, Blum. Han er nok. De er done, mate. Nice. Men de er mod hinanden, de to der. Tror jeg. Ellers så er det bare samme skid. Nej, jeg er ret til på, de mod hinanden. Og jo, der er en tilbage. Men du har mulighed for den. Ja, han er ramt. Han er ikke med skjold. Der er mange mat, har du ikke. Jeg bare holdt bund med kongebund, ja. Ja, han er død. Hey. Se, du, for jeg skulle bare have rappet på, Anders. Så det er da jo ikke galt, du. Det er for slet ikke. Altså, så må jeg lige have... Jamen, det var det. Jeg har gået og manglet rappet hele tiden. Det er jo derfor, det er gået galt. Selvfølgelig er det det. Ja, og du fik også nogle kills den her gang, og vi fik en masse assist. Jeg fik et. Ja, okay. Vi fik 4 assist. Det gør jeg i hvert fald. Så jeg mangler 1. Og så fik... Jeg mangler 15 medaljer. Jeg har da helt glemt en. Jeg har da fået den her emote også. Ikke den her. Den er virkelig ret ligegyldig en, den, ikke? Kan man skifte mellem dem? Kan det blive sådan... Åh, der kan godt blive to forskellige. Ja, ja, ja. Tager en mønt ud af røven. Det er mega frækt. Hva? Nu kan vi se, om hun tager den ud af røven. Tager den... Altså, åh, oh, lille, jo. Åh, oh, det kommer derovre fra. Det er lidt ulækkert, faktisk. Det kommer lidt derovre fra. Lige... Ui, ja, ja. Lige mellem spredet brillerne, lige tager en mønt ud. Det er sæt, ikke så lækkert. Åh, oh, jo, det er nok nogen, der til. Ja, du er en anden køn. Jeg elsker bare, når man lige klemmer sådan 20 kroner ud af røven. Det er så dejligt. Det kilder alle de rigtige steder, det gør det altså, det er... Er det ikke lidt frækt? Jo, det er det. Hvor er det? Assist! Der er 2 kill hold, okay. Det er ikke lige frækken del fan. Det er så spredt. Ja, det er jo det, husk 2 hold, der kan bryde os der. Nå, nu mangler vi kun medaljer. Jeg skulle lige til at brokke mig over, at der ikke var noget skjold. I hele hotellet. Så finder jeg en blå kiste sidst, så er der en... Lille pistol og ikke noget skjold i. Man, elsker bare at se det. Ja. Nej, det gør man ikke. Fiskehul, kunne du virke eventuelt? Tak. Psst.
En flue som i. Det er simpelthen ikke nej tak til. Chok. Du vil være til lyd af mig der, mand. Undskyld. Der ligger en bil nede i vandet. Det er sådan noget, der sker nogle gange. Så ved vi, hvordan kønnes køreprøve gik. Ja. Jeg tror ikke lige, det er så godt at køre sin kørelag i havnen. Nej. Eller den kører så køndig på den sags skyld. Ej, det er nok heller ikke så godt. Kan der bare køre nogen i havet? Jeg tror ikke, det er godt. Hvis vi skal være helt ærlige. Jeg tror lige meget, hvem det er. Ah. Nu er du lidt kedelig, er du ikke? Jo, måske lidt. YOLO. Ja. Ja, det gør de jo så, men så er de døde efter. Det er lige meget. Jeg mener, man får en achievement, hvis man farmer 999 metal i en match. Så jeg mangler ikke så meget, så den skaffer jeg lidt hurtigt. There we go. Store to the ore. Store to the ore. Jeg ved ikke, hvad man skal sige. Store, det er nok store to the ore. Very nice. En nok. Han er første. Du er such a cunt. Ja. Nu står den bare helt normalt og drejer rundt. Hvorfor drejer den rundt? Ej, fuck. Det er godt, der løs løftes, Glenn. Ja, men... Du har ikke? Jo. Hvor du... når du lånser derovre. Okay. Jeg har regnet med, at du lånser efter mig, hvis vi skal hele... Ja, det var planen. Jeg får dig nok ikke op. Gør det ud? Nej, det får jeg sgu ikke færdigt, det kort der. Det er lidt uheldigt. Ja, det er mig uheldigt. Så tager du den, Køben. Jeg skal prøve. Det er jo. Ja, det gør jeg sgu ikke selv, så det er godt, du gør. Det er ikke den rigtige mentalitet. Undskyld. Privat møde. Hallo. Mate, be nice. Thank you very much. Hvorfor er der også nu? Har du ikke givet mig den high ground her? Der er ikke særlig meget zone tilbage. Nej, det er jo sådan at sige. Det er man healer op i ude i. Og det er ikke alt mit det her. That works. Ah, bandage jeg gør. Ej, jeg kom til... Jo, nu. Ikke have alt for meget mere, min ven, så er jeg umiddelbart færdig. Thank you very much. Det er noget skoft noget, det her, synes jeg. Hvad fanden er det? Jeg prøver bare at få en pickaxe og nogle wraps her. Hvad fanden er det noget? Ja, hvorfor skal det være så? Og jeg fik 4 medaljer. Hold da kæft. Dem er jeg bare glad for. Jeg mangler stadig 11. Så mangler vi simpelthen kun de her sidste medaljer. Og det fandt jeg ud af lidt sent, hvordan det fungerede. Det er de der... AA specialist, shotgun specialist, den første der lander, den første der fisker, den første der får fuld skjold, sådan nogle ting. Det er dem, der tæller for det. Og så nogle gange talte de andre også, jeg ved ikke, det er lidt random. Men det tager så lang tid at klare det her. Så det jeg gør, det er lige hurtigt gå ind og tager et spil Team Rumble eller to. Og så forhåbentlig får jeg lige klaret de sidste der, så jeg kan få den der pickaxe der. Så, giv mig den dumme pickaxe, den har jeg kæmpet for. Når det er ballpass, så kan jeg tænke, hvad fanden det. Der var den simpelthen. Er den pæn? Det ved jeg ikke. Altså... Vi kan lige prøve at tage den på her. Der, og så gør vi... Så fjerner vi den her, og så tager vi... hvad hedder den? Den hedder... Ja, nu står der ikke nogen navn med den der. Den er lidt stor. Men den er guld. Og den er da pæn nok. Lidt stor. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at bruge den. Men nu har jeg den. Det er gratis ting. Så jeg vil gerne have det. Ja. Yeah. Som jeg skal se.
nærmer mig snart level 100. I dag, når I ser det her, på dagen, der kommer de sidste af de der mousical challenges, som også kommer til at give noget XP. Så med sådan en uges tid måske, der kan være, jeg er i level 100. Det vil jeg i hvert fald glæde mig rigtig meget, meget til. Så jeg kan få det fine, fine, fine skin der, og blive helt guld. Så jeg kan gøre Jesper misundelig. Ja. Nå, det var i hvert fald det for den her video. Det er jo virkelig, at klare alle medaljerne på optagelse, men det tog fandme lang tid, så jeg er nødt til at klippe meget af det ned. Det håber jeg da okay. Men yes. Det er helt rigtig godt. Hej.